tiden, uanset hvad der sker. Ej. Kom så væk. Nanny. Væk. Så er den væk. Ej. Det er fuldt væk. Kan man ikke? Nej. Så skal du... Ej, hvor fedt. Skal vi lige hoppe af, så bare lige hoppe forbi? Nej. Ej, jeg hopper ikke. Jeg kunne ikke det der. Jeg tror ikke... Jeg skal jo ikke bare lige prøve at hoppe af. Jo. Ja. Ui. Ej. Hej, Bølle. Hej, Andy. Kom med. Her er der. Ej. Her er der kors. Altså kun filme 6 minutter. Ja. Ej. Ja, din lille lort. Jamen, så skal du galopere i dag. Skal du galopere?
Du skulle helst gerne da. Du skal. Ja. Nu skal du være hurtig. Det er det, der sker, når man... Den er lys. Nå. Ja, det er det, der sker, når man giver heste slægtsten, som elsker det. Som ikke kan finde ud af ikke at gris. Lækkert. Jojo. Jeg kan ikke lade være med at stå og grine af det. Ja. Så. Ej, Jojo! Rolig. Jojo! Jeg var bange for, at løbe herover. Jeg er bange for, at løbe herover, Lisa. Hvad hvis han hopper over mig? Ikke spise juletræet, ikke Ej, jeez. Ej. Bip. Jojo. Brrrts, for pokker. Så. Brr. Ej. Vent. Stille. Ej. Jojo. Get op! Ej, nu irriterer han dig i stedet for. Kom så, Manja! Det er så forkert, men okay. Hej, Jojo. Skal vi ikke selv gøre det? Jojo, kom. Kom, baby. Kom, Jojo. Se, jeg går på. Jojo. For helvede. Kom nu. Kom, Jojo. Kom, se, jeg går på, altså. 5 minutter stod der for at komme herned. Se. Altså. Okay, det var alle mine fails i 2025. Jeg har flere, men de ville åbenbart ikke gemme eller noget, men det var også kun 2 fails, jeg ikke kunne sætte ind.
Men ja, altså, jeg kommer ikke til at lave sådan år, der gik 2025, for jeg synes sådan, det er meget redigeret, det der. Og der er ikke sådan rigtig meget, sådan, jeg kan sætte ind af videoer, så der kommer bare kun en fails 2025. Og jeg tror også kun de der fails, der er sjovest at se. Og det bliver også bare ved med at komme med. Alle årene kommer fails. Bliver bare ved med. I sådan, måske næste år, sådan når det bliver 2027, at jeg måske kan lave sådan året, der gik 2026. Jeg har bare ikke lidt tid til at redigere sådan en video, men fails 2025, den kunne jeg godt lige lave. Men så ses vi egentlig bare i det nye år. Altså, jeg synes det ikke rigtig sådan 2025 lige har været mit år. Ja, fordi jeg synes sådan, der har været lidt mange problemer, det der i 2025. Og til jer, der ikke vidste, har jeg jo haft et marsvin og et hamster, og de begge to døde. Jeg så mit hamster dø foran mig, og min marsvin, det er blevet aflevet. Ja. Og så har jeg mistet Andy, og det der, så 2025 har ikke lige været mit år. Og jeg synes heller ikke, det er rigtig sådan, det har gået så godt. Men til gengæld, så har jeg jo fået Papa Giorgio i 2025. Så noget i 2025 er jo gået som rent godt. Bare ikke lige alt. Men ja, vi ses egentlig bare i det nye år, og jeg har virkelig mange planer til i det nye år, så jeg håber lidt, det går i opfyldelse. Nogle af det gør det vist, så ja. Vi ses i næste video. Hej!